Hej alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en Blitz Survival sammen med Oliver. Det er mig. Og jeg skal det gjort sådan der, og så er jeg klar til. Og jeg er simpelthen Meatmaster i dag. Ja, det er jeg også. Wow! Det er jeg også, og du følger bare mig, ikke Oliver? Ja, det gør jeg. Du kender rimelig godt den her bane, så... Og Ja. Oliver, han er pingvinmanden. Yes. Jeg fik 2 uger, hvad sker der lige for det? Den her vej. Yes, den her vej. Jeg løber hele tiden rundt i ringen. Og jeg bruger faktisk ikke bandicam i dag, jeg bruger simpelthen fraps. Som en, der hedder Kiasper, som var så sød at give mig. Eller, jamen hvad man kan sige. Ja. Men vi skal simpelthen ikke ind i det her tårn, for der er allerede 2, så vi skal bare væk, Oliver. Jeg løber bare med ved dig. Yes, og så, yeah. Tager du Stensvær. Åh, fuck, hvor lækkert. Men jeg behøver ikke, jeg får lige ved 30 sværden lige om lidt, så behøver jeg ikke. Fuck, jeg dør nu. Jeg dør nu. Du dør bare ikke. Ikke. Run away, I'm coming to... Fuck you! Fuck that! Jeg har hånd mod 2, det lover rimelig godt, ikke? Det er ikke helt fair, så Jack. Det synes jeg da, det er sindssygt fair, ikke? Ja, det er okay. Men Fight! Okay, jeg kunne ikke helt se, hvor han var. Okay, han drikker en hastighedspotion. Jeg fik ramt på ham. Fik du ramt på med hånden? Nej, med træsvær. Jeg fik jo mit træsvær. Nå, okay, godt. Tak for potions. Har du stensvær, Oliver? Nej, det har den anden, og ham dør jeg så af. Ja. Nå, men så ses vi i den næste game. Ja, det gør vi. Vi ses i den næste. Så er vi i den næste runde, og jeg tager simpelthen den her gang til jeg Meatmaster igen. Og jeg vil bare lige sige, jeg har faktisk simpelthen også været op til fejn. Og med mig flyver du lige nu, det synes jeg er lidt mærkeligt. Nå. Det er jo fordi jeg hacker, Oliver. Jeg har Oliver hacks. It is on Agrarian Skies. Ja, det kender jeg godt. Det er Modder Skyblock. Yes, det kender jeg sgu også. Ja. Du har styr på systemerne. Jeg har styr på alt det andet. Og næsten stensfærd. Og jeg fik bukser på. Jeg har bukser! Du har simpelthen bukser! Løber du hen mod tårnet? Jeg tager kisten herop. Ja, jeg dræber bare ham, der løber ind i tårnet. Er der en, der er på vej derind? Eller? Jamen, jeg må håbe, jeg kan nakke ham med et lille bagholdsangreb. Ja, jeg fik også et par bukser mere, så du har altid et par bukser, du kan få. Yes, men jeg er i gang med at prøve at komme op til ham, og... han har simpelthen stensvær. Han er simpelthen stensvær heroppe, Oliver. Ovenpå. Han kommer. Nej! Jeg troede, du døde. Nej. Yes. Ja, Oliver, hold shift. Bare hold shift. Nå, vi kan også. Jeg skræmte ham. Nå, så hopper du ned til ham. Hvad sker der for det? Okay, jeg har ingen idé, hvem jeg slår. Jeg slår bare ud i luften. Okay, vi løber. Løb! Jeg får nemlig træsvær nu, så... Det gør jeg nemlig også. Så jeg løber hen for at dræbe ham. Det gør jeg ikke. Jeg kæmper mod en anden god en, som bare ikke har våben. Og jeg er lægget. Det var ikke så rart. Jeg er her. Okay, jeg går simpelthen... Du skal lige have bukser på. Skal jeg ikke være... der er der. De er der. Ja! Jeg går simpelthen... bare væk. Jeg kæmper. Du kæmper, og du løber bare den vej. Det går da godt nok godt. Døde du? Ja, men du kan godt tage ham, Oliver. Han er low. Så tager jeg lige en anden med ulve, som han timer med. Det tror jeg ikke, så. Ja, ulve går dog efter ham. Det var ham, der slog jer. Og så står jeg ikke. Der var en, der løb lige igennem os. Nå. Men er vi tilbage i næste game. Og så er vi tilbage i næste game. Og det er så Caspers Tower igen. Der er Caspers Tower. Hans smukke høje tower. Yes. Der. Og denne gang tager vi lige bremruten. Uden så hvad, så løber Oliver direkte. Og jeg tager Archer. Og vi er lige blevet spurgt om team, begge to, på samme tid. Nope, siger jeg lige her. Hvad skal jeg nu? Og hvor er du henne? Og du er simpelthen... Jeg kan ikke helt se dig, du er ikke til syne. Oliver, der er en imellem os. Jeg kiggede bare alle veje undtagen den vej. Jeg løber også direkte. Brummerruten skal bare tages. Du løber bare direkte, Oliver. Jeg tager lige kisten her og nakker ham, der står her. Du dør bare ikke derinde. Og du har træsvær, godt. Du er ikke lovet. Shit. Oliver, der løber en med stenskjold bare løb lige forbi mig. Shit, jeg er heldig, mand. Bare den med en. Hvad så med mig? Jeg har da også stensvær. Du løb da også lige forbi mig. Du prøver da ikke at dræbe mig, gør du? Nej, faktisk ikke. Det var godt, fordi så flygter jeg. Altså, det er bare sådan, nu har jeg chancen.
Hvad skal Oliver, ja, hvis du tager den, så tager jeg lige den næste. Og så tager jeg den her nede, så tager du så den op. Og der er en på, to på vores ø, der er to på vores ø. Det finder vi os ikke i, og jeg skal lige hurtigt have taget det her. En fiskestang. Den ene tager simpelthen bare ikke en kiste på vores rute, gør han? Jo, det gør han simpelthen. Men så er det godt, at Oliver har valgt Archer. Men 21 pil. Det er altså bare lækkert. Og han er low, han har ingenting. har du 21 pile? Ja. Hvor godt har du lige opgraderet Archer? Ikke engang, jeg fik 12 pile i den første kiste. Ja, okay, jeg har også 21 pile. Så er vi åbenbart... Nå, jeg tager kisten op i... Følg efter mig. Jeg ved ikke, hvor du er. Nå, der. Okay, jeg har fundet dig. Vi skal simpelthen bare nakke ham. Jeg kan ikke helt se, hvor han er, så jeg løber. Nå, han er lige her, han er lige der. Han er på low liv. Han skal bare have et stensvær, så jeg er glad. Han har et stensvær. Yes! Vi skal have ham, Oliver. Boost mig med fiskestang. Boost mig med fiskestang. Seriøst, jeg skulle til at skyde dig med... Jeg skulle til at skyde dig med en pupil, så går du lige ind for. Shit, jeg har sat min sætning lidt for langt ned, så det skal lige sættes lidt højere op. Tak. Oliver, han dræber mig, hvis han rammer mig en gang til. Du skrider bare for min ven, hva'? Jeg kan dræbe ham med alle de pile, jeg har. Det kan jeg også. Jeg tager lige nogle af pilene ned på jorden, Oliver. Jeg har ikke så mange liv, nemlig. Jeg er fuld, så jeg går over og dræber ham. Du går bare direkte i PvP-action. Det lyder da spændende. Hvor blev han af? Ja, det ved jeg ikke, men det... han er lige der. Nej, her. Shit. Han kan skyde, jeg kunne ikke se ham. Du kan godt dræbe ham. 3 HP. Au. Nej. Du dræbte bare ikke min ven, mand. Så døde han. Det var godt, Oliver. Wow, hvordan han kunne lige få mig der. Jeg havde sådan... Jeg er lidt skræden, der kom ind ned og hoppede ned til mig. Ikke så godt, Oliver. Ej, ikke så godt. Og jeg tror også, jeg er low. Han har 20 HP, og jeg har kun mega lidt, så jeg er meget low, mindre jeg kan skyde med alle mine dejlige pile. Hvor mange har du? 10 igen. Nej, 7. Det var da dejligt. Okay, du skrider bare for mig, bøssekal. Skrid! Der kommer... Om 2 minutter kommer Blitzstaren, kan jeg se. Fedt, ikke? Okay, jeg har ikke flere pile, men jeg tror ikke, jeg er low. Jeg smider lige XP-flasker. Og så er han den der død. Tjern så. Væk med dig, væk. Jeg er ikke færdig. Jeg er lige ved at tage mine ting på mig. Ja, tak for jernhjelmen, du. Og det var ikke engang dig, jeg skulle sige du til. Det var ham, vi dræbte. Eller jeg dræbte. Den dejlige dreng. Smider lige alt muligt lort ud. Shit. Det var en god en. Blindness potion. 3 speed på. 3 speed. Oliver, kan du ikke enchante? Jo, jeg lever 2. Så kan du enchante. Jeg har speed 3 i min potion lige nu. Alle mine dejlige potions. Nå, var han potions? Ja. Var han ham der gift potion? Ja, han havde også en weakness. Nej, han var bare en normal potion. Det var lidt af speed 3. Han havde de der nye kit der kommer. Det tror jeg. Det er en af de nye kits der, eller de nye opgraderinger til et kit. Ja. Nej, jeg gjorde mig lige selv blind. Hvad sker der for det? Og jeg er mega god til at hoppe, uden jeg kan se noget, så hopper jeg bare lige ud. Nøj, jeg kunne bare... Nu skal du bare passe på, at du bliver dræbt, ikke? Her kommer den med... Okay, jeg drikker lige en potion mere, for at være sikker på, at jeg kan løbe væk fra ham. Og det andet var... shit, han er mange! Han har mange monstre! Så skal han bare dø lidt før. Inden alle monstrene kommer. Fuck, jeg er low. Der er 6 HP, der er 2. Og de er begge 2 monster kit. Au! Shit! De er alle sammen chainhjælpe. Alle hans fucking zombies. Og der er kun en. Og det er jo bare fordi han har kastet det til dem. Tak, jeg fik bare lige en trappigaks der. Sharpness 1. Nå, den duer ikke til en skid. Det er mega dårligt. Der er en inde på midten, mand. Han er usynlig eller sådan noget. Dræbt ham? Nej, han løb sin vej som en lille pige. Og han står lige bag hjørnet sammen med alle sine her zombier. Så Archer. Og jeg er skrevet, jeg fik Blitzstar, så jeg er skrevet. Er det ikke noget med, at du kan vælge sådan noget sharpness? Nej. Fuck! Ja. Fuck, han er noob!
det var noob gjort. Jeg skal lige hurtigt have vælget... Vampire, så er han død. Hvad er det nu vampire, det gør? Det er sådan, jeg får et mega meget liv, bare sindssygt hurtigt. Og jeg har den i lidt tid nu. 20 sekunder. Og jeg genererer sindssygt hurtigt liv, så jeg har en kæmpe fordel. Så tager ham, Oliver. Jeg lægger. Men jeg kan heldigvis bevæge mig. Shit, jeg lægger. Nej, det var faktisk det fucking skeletons der også lige. Du er ikke død, vel? Nej. Skid der kills. Oliver, det er ikke lige så... Oliver, genererer du ikke lige så hurtigt liv, som at spise et super golden apple? Jo, det tror jeg faktisk. Det gjorde jeg. Fuck. Han skyder. Han er godt nok dårlig archer. Er du ikke... Er du død? Ja. Fuck. Jeg tager en sidste game, og så stopper vi, ikke? Yeah. Okay, så ses vi i sidste game. Er vi tilbage i næste game? Ja. Undskyld, hvis der var noget baggrundsstøj i mig. Det... Yeah. Det beklager han lidt. Yeah. Det er hans far, larmer. Ja, så fik jeg ved, at hans far, han larmer. Det var godt nok rart. Yeah. Jeg kan ikke huske... Okay, jeg tog Meatmaster. Er du klar? Yes. Jeg løber bare direkte om bag mig. Okay, det gør jeg ikke. Jo, det gør jeg bare. Ja, jeg fik noget okay armor, eller hvad man kan sige. Ingen idé om, hvor du løb hen. Jeg sprinter bare. Jeg er oppe ved byen. Yes, du løb den vej op. Okay. Jeg tager bare lige nogle andre kister på vejen, så... Der var der ikke noget kiste, eller så. Der var den. Stensvær og træsvær, 2 æsblæflasker og en guldhjelm og 2 råbøf. Der blev... Jeg fik lige kuldegysning, fordi der kom sådan en vindpust ind på mig. Oliver, det er mig, der er i samme bygning som dig. Jeg var ovenpå. Er du ovenpå mig? Nå, der, okay. Og der er en hernede i byen. Jeg tager ham bagfra. Han ved ikke, jeg kommer. Det gør han ikke. Han ved det ikke. Han ved ikke, jeg kommer. Han ved ikke, jeg er her. Fuck, jeg lægger. Fuck, han fik træsvær. Jeg lægger. Og jeg fik ham. GG, Oliver. Ja. Og ja, han havde en, han var bagmaker, eller hvad? Er det bue? Men... Okay, jeg er level 2 snart. Og vil du have stensvær egentlig? Ja, jeg vil faktisk gerne små. Men Så kom op i samme bygning som mig, så må du. Okay. Au. Ja. Hoppede desværre ud af vinduet af min bygning. Det gjorde ret ondt. Jeg kan en blaze. Der er en blaze tæt på dig, og den går bare efter mig. Her, jeg er lige ovenover dig. Ej, det er ikke dig. Det er en fremmed. Jeg troede, det var dig, mand. Du kastede ikke svær ned, vel? Nej, heldigvis ikke. Der er bare en blaze, der står og skyder på mig, og jeg blev ramt. Og så er han lige bag ved mig. Så er personen lige bag mig død. Fuck. Så vil jeg bare lige vente. What the? You come back to spectate players. Jeg kommer bare spectate folk. Jeg har åbenbart godt fundet din lille vip, Oliver, og... Ja, Du kan godt. Jeg driller den. Hvad? Hvordan kan du spectate? Med højreklik på min kompas. Det er noget nyt. Jo. Det var så en skræmme place. Og det er så afslutningen på den her episode. Så vi vil nok ses i. Så skal blæsen ligesom også være med. Den skal ikke bare skride. Ja, det tænker jeg. Og så ses vi i næste episode af Blitz Survival.